har lige lidt, men jeg har det dårligt. I stedet for at have lukket ind, så har han kun lukket toilet. Det holder til 2.500. Det her nede, det koster 2,5 millioner ekstra. Det giver kun 10%. Ja, men man kan sige omvendt. Altså med tiden, så vil der jo ske det, at der er nogen, der begynder at købe det her, og ikke også så priserne det kommer ned. Men det kunne jo også være et gassystem, man laver. Men det kunne være en hydraulisk rød, man laver. Det er så vidt ingenting med det her at gøre. Man skal huske, at der er 5 komponenter i en bil. Der er kørsel på flad vej, der er kørsel start-stop, der er skraldespanden op bag i liften, så er der komprimering, og der er tomgang. Den her, den adresserer komprimering og lift, og det udgør til sammen godt og vel 30%. Den her, den adresserer start-stop, og det udgør cirka 10%, og resten det er kørsel på flad vej og tomgang. Så simpelt kan man stille det op. Man vil i princippet lave en ligning, hvor man putter sin skraldekørsel ind, og så finde ud af, hvor er potentialet for hvilket. Den der, jeg tror det er en 19 kubikmeter, og den har en nyttelast på 12,5 tons, hvilket faktisk er meget højt, når man tænker på den her også. Sometime of the year, the whole volume is filled with to inform the event. The garbage is taken by the shovels in the end